Goddag alle sammen, det her det er Minecraft Danmark. Og i sidste episode der brugte vi så natten, og nu skal vi så udenfor. Jeg skal lige lave en hakke, så jeg kan hakke mig ud. Og min ting er så her. Ja, det er en fjer. Det er en fjer, Dorothea. Hvordan fandt du ud af det? Jeg kunne se det. Nå. Og vi går simpelthen hastigt ud og laver et fundament til vores hus her. Hvad fundament? Fundament, det er Emeline, det er hende der lille søster, hun er meget dum. Oppevers. Nej. Og de andre i tjern, bare for at sige det. Det er advarer. Ja, lige meget. Okay, det første du skal gøre, det er simpelthen at gå ud og holde dit svær klar. Fordi at det kan være, at der står en creeper bag dig og eksploderer. Nå, der er kun en ko her. Åh, der var en creeper! Wow. To creeper, tre creeper! Hvad var det, jeg sagde, YouTube? Åh, mand. Gå lige op og slå mig ihjel, hvis... Pluk den! Hvornår fatter du, at jeg kun har et svær? Skud den! Man skyder den med et svær. Pluk den! Hej, hvordan går det? Må jeg godt være med til partiet? Nej, det må du ikke... Nå, okay, så dræber jeg dig bare i stedet for. Det må du heller ikke. Derfor springer jeg i luften. Bum. Bum. Ja, yeah, det er fordi, at jeg kan ikke væk fra den igen. Okay, kom så, vi har mere. Nej, nej. Det er sådan her, rigtig mænd spiller mig. Åh, Minecraft! Døj! Du er ikke springe i luften! Jeg vil få et unge til at dø. Wow! Okay. Jeg ved ikke rigtig, hvad vi skal lave i den her episode. Måske skal vi... Jo, ja, jeg sagde, at vi skal lave foran. Hvad med? Ja, der er en pil til lykke dig til. Hvad der? I kæder. Hvad der? Hej. Jeg er død. Men der har vi så det bedste, fordi dine ting bliver bare svævende, så du mister ikke alle dine ting. Eller du mister dem, men de bliver svævende, så du kan bare gå hen og tage dem igen. Nice. Nej, alt det jeg har bygget er stadigvæk. Og hvor var det? Det var der. Så. Dorothea, du er en gutter kvinde. En gutter kvinde. Okay, gutter mand. Du er Dorothea. Bum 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 bum. Ja. I sinds, ikke? Så var det en dag, man kunne give et navn, ikke? Ja. Og så ved du, hvad den hed? Nej. Dorothea. Nej, lukket den op. Er det ikke bare smart? Nu holder du op med at plukke løs og alt det der. Skyde den, skyde den. Det er nødagtigt det samme. Hvordan skal jeg kunne... Au, Emeline. Hvordan skal jeg... hvor lækkert. Hvad? Ja, jeg taler. Hvad taler du til mig? Nå, jeg taler til dig mikrofon. Det var skægt, hva'? Nå, jeg håber ikke. Din ting bliver sådan svævende i 2 minutters tid, men... Men jeg ved ikke, om der er gået 2 minutter. Den lugter den prut, mand! Ja, hvor var det bare psykopatisk. What? Jo. Jeg skal... Har jeg alle mine ting? Jeg har alle mine ting. Ja, det kan jeg ikke. Jeg har ikke noget uld. Så dræb et for. Jamen, der er en ny update, får man ikke noget uld for at dræbe det. Man skal bruge sådan en shield. Og den der... Det er sådan, man skal bruge 2 jern til, og jeg har ikke en dyt jern. Men det var så graver du bare ned der, og så finder du det. Ja, ned der. Nej. Hold nu op, Dorte. Dorte! Hun er en gris, som skal sige. Hej, jeg... Nå, men nu skal vi simpelthen bare lige lave sådan en lille hurtig hus. Ikke igen. Vi laver bare lige fundamentet til den her hus. Hvad sådan? Jeg kan bare ikke finde ud af det her. Emeline har så op. Jeg snakker i mikrofonen, ja, og jeg bruger den nu, ja. Hvad er det, ja. Det der sne der, det går aldrig væk, du. Hvad? Kun hvis jeg sætter en fakkel ind, til det smelter, men ellers går det ikke. Så sætter jeg en fakkel, jeg hader sne. Jeg elsker sne. Og du, desuden kan du heller ikke gøre noget ved det. Det kommer jo bare igen, når det begynder at sne. Og hvornår begynder det at sne? Ja, det ved jeg da ikke, men jeg ved ikke alt. Nå. Nu fælder vi lige noget træ, så vi kan få fat i det. Og Dorothea, hun er træt. Hvad?
ja. Ved du hvad, Emilina og Berg, kom ind og vække mig klokken 9. Klokken 6. De kom og vækkede hende klokken 6. Og jeg stod op halv 9. Og det lød lidt forkert. Og jeg stod op halv 6. Det lyder da ikke forkert. Pile! Hvor er det? Åh, der var der pile! Pile! Nej. Jeg kan huske den gang, hvor der var en gris inde i min dør. Ja, det var lidt sjovt. Smil! Det, jeg havde sådan en texturepack på, hvor grisen de smilte. Og så lige pludselig stod der bare et halvt hoved ude i min dør, så var sådan bare en smilende gris. What? Ja, ja, og smilende. Og alle dyr helt andet stod på, så han har et dyrhus. Andet tøj? Ja, han har så skal jeg downloade nyt skin? Det gider jeg det ikke til. Hallo, han har sådan noget klam øjne. Klam øjne? Og sådan en klam krop. Klam krop, hvad mener du? Ja, jeg klammer hjemme. Klammer hjemme? Hvis der er nogen, der ser sådan noget derude, så må jeg bare sige, at I klammer. okay. Og hun er lidt handicappet. Hun, shut up. og hun går meget op i japaner og kineser. Jeg ved ikke hvorfor. Konnichiwa. Ja, og hun er helt pjattet med de der skævøjenslande, som hun kalder dem. De hedder faktisk agumaner. Agumaner! Japaner hedder det ikke agumaner. Eller det er min tørre. Hvis du er nogen skole, de har faktisk kinesisk. Fordi hvis de kommer ud i et firma, hvor det taler kinesisk, er det faktisk ret praktisk. Mhm, og jeg er fløjt med lige. Jeg håber, at det skal ikke kinesisk. Det får man altså ikke på Nordjærskolen. Det ved du da ikke. Jo, jeg ved! Jeg går også på et tænkehold. Nej, du går på Nordjærskolen ligesom mig. Hvad er der galt i at sige, hvilken skole vi går på? Jeg er 31 år. Hun er 12. Jeg går på friskolen. Hvis der er nogen, der kender mig, så kender I mig ikke. Det lyder lidt dumt. Hvis der er nogen, der kender mig, så kender I mig ikke. What? Der er en, der hænger ned og holder på en trælampe. Jeg har fået en trælampe. Way ekstremt fejl. Og så har jeg sådan lige... Så skal lampe derude i træ. Hvor du klog, Dorthea? Det kender jeg ikke. Og så skal du samle noget glas. Og jeg troede, du havde det her spil. Det er jeg faktisk ret god til det. Nej, du er. Det ved du da ikke. Jo, jeg ved. Du har ikke prøvet det før, det skulle jeg lige til at sige. Ja, det er inde på nettet. Du har ikke prøvet det. Hallo. Du skal bare slappe dør. Ja, yes. Slap nu off, mand. Jeg kan ikke finde det. Hvad er det? Hold, jeg fik en achievement, man! Jeg troede, den var lyserød. Pink! Jeg har en pink oven, så ikke det. Det er bare en texture pack, der ser sådan. Det ser faktisk ret sjovt. Pige-Minecraft. Ja, der er ikke noget, der hedder Pige-Minecraft. Jo, det er det faktisk. Ja, der er noget, man kan godt sige det, men der er ikke noget... Åh, jeg er lige præcis nok til en dør. Ui! Det var et... Ja. Au! Ja, men vi bygger en trap, og vi sætter den foran. Nå, ja, det er fed timing! Jeg skulle lige til at finde noget sand, så jeg kunne lave smelte nogle vinduer, og så bliver det nat. Nå, men det jeg fik så lige sådan lavet et lille hus. Det skulle så kun have været fundament, men jeg byggede så helt ud alligevel. Jeg mangler bare at finde noget sand, så jeg kan smelte det til glas. Men jeg håber, I kunne lide det, og vi ses så. Tomorrow. Ej, måske i morgen, jeg ved det ikke. Det kommer man på, når jeg uploader den. Vi ses, hej.